Den næste, der er de næste 5 minutter. Det er ikke så lang tid. Det er et kort, kort lille ris. Holst står for patient- og lægebeslutninger for den sidste tid, og er et projekt, som skal udvikle og afprøve et dokument, der sikrer, at patienters og plejehjemsbeboers ønsker for den sidste tid er kendte, dokumenterede og retskyldige. Og det projekt det står Hanne Irene Jensen for. Hun er lektor på SDU og Sygehus Lillebælt. Værsgo. Tak for det. En af fordelene ved at være med til at arrangere dagen, det er jo, at man også har indflydelse på talerækken. Så jeg har lige skubbet et lille reklameindslag ind her. Vi mangler nemlig nogle deltagere til et projekt, der handler om, at vi skal blive bedre til at få snakket med patienterne om den sidste tid. Det, som Gorm Greisen siger, den her dødssamtale. Det her med behandlingsniveauet den sidste tid er jo noget, der bliver diskuteret rigtig meget. Det gør det af sundhedsprofessionelle, det gør det bestemt også af patienter. Det her var en meget lille del af de overskrifter, der har været de sidste par år. Og det spænder fra dem, der synes, at sundhedsvæsenet bestemt ikke behandler nok, til dem, der synes, at vi behandler alt for meget. Og overskriften retten til at dø, når vi gerne vil, det handler faktisk ikke om aktiv dødshjælp. Det er ældre, syge, svagelige, som gerne vil have den der ret, som Gorm Greisen også snakkede om, til at skulle de nu få hjertestop, jamen så vil de faktisk også have lov til at dø af det. Der er jo rigtig mange problemstillinger i det her, Gorm Greisen har fint været inde på en række af dem. I projektet her synes vi, at det er et godt hjørne at begynde i. Det er, at vi bliver bedre til at få snakket med de alvorlige syge patienter om, hvad gør de sig af tanker om den sidste tid, inden vi ender i den akutte situation. For vi er rigtig dårlige til at gætte på, hvad patienterne egentlig selv gerne ville have ønsket. I projektet er vi meget inspireret af en amerikansk model, der hedder Physician Orders for Life-Sustaining Treatment. Og i modsætning til livstestamentet og nu det kommende behandlingstestamente, som alle kan udfylde, hvad enten man er rask eller syg, så er det her målrettet alvorligt syge patienter, svækkede patienter. Og sådan en tommerfingerregel er, hvornår er man det? Jamen, hvis man sidder overfor en patient, ikke vil blive overrasket, hvis de dør inden for 6-12 måneder, så er det for tide at få taget den her snak i en rolig fase, hvis patienten ønsker det, selvfølgelig. Om, jamen, hvad gør man sig af tanker om den sidste tid, også i forhold til behandling? Ønsker man livsforlængende tilhæng, eller ønsker man forsøg på genoplivning? Hvad gør man sig af tanker? Det har man rigtig gode erfaringer med i USA, og vi vil gerne prøve af, jamen, kan sådan noget fungere i en dansk kontekst? Da vi skulle finde et dansk navn for dokumentet, så var vi meget enige om, at det skulle ikke bare hedde Physician Orders for Life-Sustaining Treatment. For det her det er et shared decision-making dokument. Det er både patientens og lægens dokument. Så vi endte med at kalde det patient- og lægebeslutninger for den sidste tid. Og det var faktisk først, da vi havde navnet på plads, det gik op for os, akronymet, det fungerer faktisk også på dansk. Det er jo meget praktisk. Og det vi gerne vil i projektet, det er, at vi både gerne vil, kan man sige, lave en dansk version, og så vil vi gerne prøve den af i praksis. Og vi er nået så langt, at vi har lavet en version 1, som vi nu er i gang med at pilotteste. Det gør vi på 30 patienter, plejehjemsbeboere. Der er 2 sygehusafdelinger med, der er en praktiserende læge, der er en hjemmesygeplejer, og så er der 2 plejehjem. Vi er ikke færdige nu, men de tilbagemeldinger, vi har fået indtil videre, tyder på, at både sundhedsprofessionelle og også patienter synes, at det her det giver rigtig god mening. Som en patient skrev, det her det er godt, fordi man kan tage stilling til sin sidste tid, mens man er ved sine fulde 5. Det her er et projekt, vi har arbejdet på et par år, og jeg ved ikke, jeg der var her for 2 år siden, kan måske huske, at jeg præsenterede den her idé, og vi havde bare sådan, der var lige den lille detalje, at vi ingen penge havde. Det har vi heldigvis fået løst i mellemtiden. Vi har fået nogle rigtig gode donationer fra både Novo Nordisk, regionernes og sundhedskartellets udviklings- og forskningspulje, også fra Region Syddanmark. Og det har gjort det muligt, at vi har kunne ansætte en PhD-studerende i projektet i 3 år, Lone Tusen, som startede til mig. Lone, vil du ikke lige rejse dig op? Så kan jeg nemlig snakke med hende i pausen, hvis det er. Startede til mig sidste år. Og det vi også kan med de her penge, det er, at vi kan lave det som det, vi kalder kontraktforskning. Og det betyder, at for hver patient, man inkluderer, så følger der 1000 kroner med. For det tager jo noget tid, når man skal være involveret i et projekt. Og jeg kalder det som sagt et reklameindslag. Og det er fordi, at når vi er færdige med vores pilottest her om et par måneder, så går vi videre i en storskalatest, hvor vi skal have 300 patienter og plejehjemsbeboere med. Og vi er i gang med at søge projektsteder. Så hvis du sidder og tænker, at det kunne måske være interessant for der, hvor jeg arbejder, og måske at være med, så kom og snak med mig i pausen, eller med Lone, eller send mig en mail. Min mailadresse står på Etikdas hjemmesiden. I kan også finde den på projektets hjemmeside, hvor I selvfølgelig også kan læse noget mere om det.